Du kunne nå en sejr på 3 mål mod Kolding. Hvad betyder det for dig? Ja, det var fantastisk flot kamp fra vores side. Jeg synes, vi spiller hele tiden meget godt. Vi starter rigtig godt i angreb. Vi har godt plan, som gik op, kan man sige. Men jeg må så rose forsvaret hele kampen. Og det var fantastisk godt forsvar. Og i anden halvleg, jeg tror, de scorede ikke mange mål. I 11 mål, tror jeg, eller sådan noget. Og Torsten kom med fantastiske redninger også, men forsvaret var outstanding i dag hele tiden. I angreb synes jeg, vi fik nogle sådan faser, korte faser, hvor det gik måske ikke som vi ønskede, men så ændrede vi på nogle ting og skiftede nye folk ind. Og jeg synes, det her at komme i zoom mod 6 var meget, meget vigtig beslutning på et rigtigt tidspunkt i anden halvleg. Hvad betyder den her sejr her for FK? Der er jo selv meget mere lokalopgør her. Ja, så det bare betyder utroligt for mig, alle spillerne, klubben og også alle her tilskuerne, og som er kommet i hallen. Og den her opbakning, den er fantastisk. Den er en af de bedste, bare jeg har oplevet, fordi det er så meget sjæle i det, og glæde og så videre, og det mærker vi jo alle, og så er jo alle, vil jo give alt, hvad de har, så ja. I giver selvfølgelig, I forbereder sig med pleje, men hvordan kan man mærke, at det var et specielt kamp for jer? Jo, det men jeg synes bare, at de her point for os nu, efter, ja, vi var skuffet efter det her nederlag sidste, og så er det vigtigt at rejse sig op her nu på hjemmebane, men det er også, det er en meget stærk hjemmebane, og det skal vi også bruge. Kolding, vi går i 7-6 til sidst. Vi har faktisk godt styr på det. Hvordan var I forberedt på det? Ja, så vi har bare vores, jeg vil ikke snakke om det, hvad for strategi vi har. Vi har en klar strategi, men det vil jeg ikke sige, altså snakke om. Men vi spiller rigtig, rigtig godt på forsvar 6 mod 7. Det har vi gjort i næsten alle kampe. Ja, så det var i hvert fald noget, I var godt forberedt på, kan man sige. Ja, vi er forberedt på alt, håber jeg. Altså, vi laver jo kæmpe så analyse for hver eneste kamp, og så må man forberede det som alle andre ting, kan man sige. Der venter 2 kampe i næste uge også. Hvordan er det at spille så mange kampe for tiden? Jeg synes, det er meget mærkeligt, at du kommer ind i sådan en rytmus pludselig, og det er meget hårdt. Og vi har jo udekamp de næste 2 kampe, så, tror jeg. Så det er meget, meget svært ude for os.